Jeg hedder Isra Maru, og jeg skal optage min sidste eksamen, som er oldtidskundskab. Okay. Ja. Og du er lige kommet lige ind ad døren. Hvordan har du det? Jeg er lidt nervøs. Nej, jeg er meget nervøs. Rigtig meget. Jeg ved ikke rigtig, altså, hvordan det kommer til at gå. Og det eneste, man går, det er bare at vente på, at vi får det der hue på. Okay. Har du læst rigtig hårdt? Hvordan har det været indtil nu, så jeg forbereder til det her eksamen? Altså, jeg har været heldig, at jeg kun skulle op til én mundtlig eksamen ud over den her. Så jeg har haft god tid til at læse op til det. Men jeg har gjort mit bedste. Men jeg ved jo aldrig, hvordan det kommer til at gå derinde. Okay. Held og lykke. Tak skal du have. Hvordan har du her, inden du skal i gang? Jamen, jeg er lidt spændt på, hvad jeg får af karakter. Fordi jeg vil gerne gøre mine forældre stolte, men ellers så jeg har det fint nok. Lidt spændt af jer, jeg ved. Har du forberedt dig ordentligt? Ja, det har jeg. Jeg har forberedt et emne hver dag i løbet af 5 dage. Så jeg håber på en god karakter. Hvad, er du nervøs? Ja, lidt, men jeg plejer aldrig at være så nervøs til eksamenerne. Hvad regner du med at få i karakter? Jamen, jeg regner med måske 7-tal, men jeg håber på 10 selvfølgelig. Men vi får se. Vi er her med Isras mor. Hvad hedder du? Vishal. Okay. Hvordan har du det, at din datter lige nu er inde i eksamen? Jeg står helt spændt og venter på, at hun kommer ud og siger tillykke til hende. Det er rigtig stort. Mit navn er Mohammed Marouf. Jeg er Isras far. Hvordan er det at være Isras far og vente på, at hun er lige nu sidder inde i eksamen? Det er dejligt sådan moment, den her. Jeg bliver meget glad for det. Og hvis du skulle sige noget til hende, hvis hun kunne høre dig nu, hvad vil du sige til? Jeg vil sige til hende, at hun skal tage en god uddannelse. Så det er vejen frem i fremtiden. Han skal opgave. Hvordan gik det? Jamen, det gik ikke så godt. Men det er jeg ligeglad med. Jeg har fået min studenterhue. Og du har gjort dine forældre stolte? Ja. Det var godt. Hvad skal du så ske nu? Jamen, nu skal jeg hjem og fejre det. Og så brænde alle mine afleveringer. Ellers så skal jeg bare hygge mig. Ja. Hvad så efter sommerferien? Jamen, der tror jeg, lige tager et halvt års pause, før jeg starter igen. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal søge herhen i løbet af de næste dage. Jeg skal bare lige høre, hvordan det er at være forældre sådan en dag som i dag. Hvad siger du? Ja, det er en god dag til os, ikke? Så vi håber, at han fortsætter videre, efter de pause, han skal holde. Så det er hans liv, men man skal videre, synes jeg. Nu kan jeg se, I har flere børn. Er det samme vej? Ja, de siger, fordi han starter næste år, den mellem. Og den lille, han første klasse nu. Så det skal de. Vi skal passe godt på dem, så de skal nok gå. Nervøs, da du var til en eksamen? Ja, jeg var meget nervøs. Altså,
Jeg kunne godt have klaret det bedre, hvis jeg havde trykket en anden tekst. Men jeg er stadig tilfreds med det her måde. Okay. Ja. Men det gik rigtigt, som du har forventet? Ja, det gjorde det i hvert fald. Hvordan føles det at være dig, hele din familie? Jeg har også alle vennerne og blomster. Og... det er mega hyggeligt, og jeg synes, de alle sammen er mega, mega søde, fordi det er virkelig, man føler sig virkelig elsket. Åh, det er godt. Til de folk, som er derhjemme og vil gerne læse og sådan noget, som ja. skal igennem det samme som dig, ja. Hvad vil du sige til dem? At de bare skal klø på, og det kan sagtens lade sig gøre, og det, man skal bare tro på det, så kan man godt. Ja. Kan du så langt sige? Det skal jo alt det andet kan filme det hele her. Nå, det er svært. Tillykke. Tak. Og en lille blomst, hva? Tak. Så husk nu, du skal stemme til EU-afstemningen næste år. Ja, det skal jeg. Ej, men hallo, de spurgte rigtig meget. De spurgte rigtig meget. Og han sagde til mig, du kunne godt hist og pist. Ja, hvad fanden? Det er også, det er kun EU. Ja, det er også, så jeg er rigtig glad. Jeg er rigtig, rigtig glad. Sidder den godt, eller hvad? Ja, du ser godt ud. Er det rigtigt? Ja. Ej, tusind tak. Hej Camilla, du har fået hu på i dag. Hvordan føles det? Jamen, det er rigtig, rigtig dejligt. Det er rart at være færdig. Og det er en rigtig dejlig følelse. Det er... havde du nogle planer, når den her uddannelse skal være færdig, hvad du skal lave bagefter? Jamen, jeg har tænkt mig... Jeg har forskellige ting, men jeg er ikke helt afklaret med mig selv. Så, men jeg tænker måske lidt noget omkring fysioterapeut, måske. Så, men jeg har søgt ind flere uddannelser, så jeg har ikke taget den endelige beslutning. Til folk, der er derhjemme, måske har lyst til at læse, men synes, det er for hårdt og sådan noget. Hvad vil du sige til dem? Jeg vil sige, at altså, kom i kampen. Der er jo intet, der er let her i verden. Og hvis man ikke læser og tager sig sammen, og det kan godt være, det er hårdt i starten, men man bliver utrolig glad til sidst. Og man får jo den der sociale markering, som betyder rigtig meget for en, at man er kommet igennem. Hvad er de ting, som din mor har sagt til dig, da du, din forældre har sagt til dig, da du har fået hud på? Jamen det første, de har sagt, det er, at vi er rigtig, rigtig stolte over dig. Det er det første, de har sagt. Og det betyder så meget. Det betyder så meget, at ens forældre er stolte. Hvis du skal videre med en anden uddannelse eller et arbejde, så det her har du gennemgået noget, der er så svært, at du har fået god på måde til at takle, hvad der kommer i din vej. Præcis. Der er ikke noget, der kan være sværere end det her, jeg har været igennem. Det er jeg 100% sikker på. Men det giver også en tålmodighed. Det giver en styrke. Det giver en rigtig mange ting. Mange ting, man kan tage med i bagagen til fremtiden. Så det er rigtig godt. Held og lykke, Camilla. Tusind tak skal du have.